må også gerne ære ham. Du må gerne ære ham. Så nu ære ham lige så stille bare på kæden. Nå, okay. Vække. Kan du høre dig, Elias? Prøv at høre Elias. Har du hørt dig? Jeg kan næsten ikke sige noget. Sasa. Ja, lad være med at se det. Lad være med at se det. Det er nok min største frygt, det har jeg klaret for dig lidt. Sasa. Og det er skide tarvet, sådan helt smukt sådan på lidt. Det er ikke løsning noget til alligevel. Nej. Det kan jo altså ikke komme i det, hvis du gør det. Nej. Nej, min fugl. Nej, min fugl. Så giver han en rød pude. Du giver han en rød pude. Så kommer han til at ligge ned ved siden af Johanne. Bare hvis du kommer til at liste, så hedder han Esben. Det står til Johanne. Hvis man går næste år, så har sådan en kæmpe stor sul. Jeg kan nogen herovre. Det er nogle gange, det er sjovt, ikke? Men det er sådan nogle ting, som jeg kan blive helt fikseret på. Hej Esben. Hej. Hej. Hej med dig. Hej, hvor er du sød. Ja, du er sød. Ja, prøv at se, vi filmer Esben og Allan. Hvad? Ja. Hej. Det er da et tilløbsstykke, det der. Ja, han ligner også en flække træsko. Se, hvor han griner. Det er meget sjovt. Hvad var det? Ui. Hop. Hop. Du skal stå på din hånd selv, hvis du skal give ham et kys også. Hop. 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 Ja. Vil du stå på mors ben? Hop. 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 Væk. Hop. Væk. Hop. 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 Elias, pas på. Jeg har udviklet en platform. Jamen, jeg kan ikke både have både dig og Johanne på en gang, vel? Hop. Hop. Hop.